Tilbage i januar i år tog jeg med 2 af mine gode venner, Oscar og Silas, 4 måneder til Sydamerika. Og undervejs så prøvede jeg at filme turen så godt som jeg kunne, og det er blevet til den her videorejsedagbog i 4 afsnit. Så se med, hvis det lyster. Absolut ingenting til. Nej. Jamen hej. Hej hej. Hej. Så er vi fandme. Så rykker vi godt os. Så skal vi lige have sådan cinematic skyde sin øl her. Så lige første tår her. Og kæft for en varm. Holdet sidder helt op ad væggen, lige ved toilettet. Vi kan ikke læne siden tilbage, det er lidt ærgerligt, men til gengæld, så har vi ikke sidemarker. Og hvad er status, Silas? Jeg har 7,5 timer tilbage, og det er alt for meget. Silas, han skal bare have noget vin. 251, ja. Nå, der er en... Det skal jeg sted sikkert. Det er vloggen. Her er vi. Jeg lader lige Discovery Channel herovre. Men den gider ikke at kravle, den der. Kan du fortælle status af, Oscar? Er det? Vi ser lige nogle kirker. Vi er i Old Town i Salvador. Vi vil se en kirke, der blev bygget i midten af 1600-tallet. Det er den, vi ser hernede af brasilianerne, der simpelthen sendte alle tingene til kirken. Nej, portugiserne, der sendte alle tingene fra Portugal til Brasilien for at bygge den som et Lego-sæt. Det er vidunderligt smukt. Det er simpelthen vidunderligt. Verdens ældste Lego-sæt. Og løs armen. Hvad siger lige der? Ja, vi går bare op en lille vlog her. Så drengene, vi er taget på kakaotur. Kan vi forstå, hvad de siger? Nej. Jeg forstår hvert ord. Vi forstår ikke et ord, de siger. Men vi griner og har det godt med hinanden. Så det er det vigtigste. Og der er flot. Det er rigtig flot. Dele. Então tinha uma propriedade afrodisíaca que o pessoal lá atrás já sabia e que hoje a ciência comprova, né? Então toda essa propriedade
Hvad siger du? Der er sgu flot her. Literally anything we'll talk about, you just find a way to switch it around to apply yourself. I don't know why, but you do. Like, why? Why? You're like literally such a narcissist. I see you look nice, you don't care to be. I've seen with my eyes, I know what you mean. And it's awful, you let me bleed. And it's awful, you're not the same like you were. Cause are you in love with me? She told me it's all my fault, you're wrong. Så er vi landet i Victoria. Meget lang bustur. Ikke fan den her bus ansiden. Hvad er status, Oscar? Jamen, vi har lige kørt endnu til min bus. Så klokken 6 om morgenen. Det er sgu da 12 timer. Det er 12 timer. 7-7. 7-7, ja. Lidt smule træt. 12 timer, det betyder ikke, at vi har fået 12 timer søvn. Nu lader vi Urban Explorers. Det er et sjovt område, det her. Jeg tror bare, der var nogen. Det er et landstykke, der var ledigt. Så vælger folk bare lige at bygge lidt. Midway Point. Så skal vi bare lige bevæge os lidt deroppe. Så er vi fandme i toppen. Bjergbestiger 1, 2 og 3. Så står den sgu på fodbold. Verdens tommeste stadion, mand. Der skal nok komme nogle flere. Det ser fandme ikke til at blive fyldt op, det her. Det er mørkt, det er kommet. Prøv at se, hvad han gør. Han står bare og kigger. En mand. Der er Eddermame med en kedelig kamp. Han ser jo sej ud, Oscar. Den hedder båd til klokken 4. Det er ikke Hvad er klokken lige nu? Klokken er Lidt over 10, lidt over 10.
Jeg burde måske forklare, at vi på nuværende tidspunkt ikke vidste, at vi skulle på sightseeing-tur dagen efter. Så vi er ikke skuffet over de flotte sites, vi ser i Rio. Vi har bare rigtig mange togmænd. Entrando pro Rio to São Conrado. The hang gliding platform. Que eu quero passar, pois o samba está animado, o piqueiro em samba. Este samba que é misto de maracatu, em samba de preto veio, samba de preto, mas que nada, samba como este tão legal, você ainda vai querer que eu chegue no final. Starter, og vi sidder desværre i det forkerte område til vores bane. Vi sidder blandt en masse, der ikke hjælper på dem, vi har ventet på. Ja, det er ærgerligt. Encima, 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 sempre assim. Embaixo, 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 sempre assim. Encima, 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 sempre assim. Embaixo. Samba. Så skal vi sgu derop. Så har vi kørt på motorcykel over for Villaen. Så må man bare holde fast på den mand der. Ja, for satan, mand. Så ruller vi. So far, so good. Hold nu kæft. Så er vi ved at være på toppen af de to brødre der. That is one statue of Michael Jackson. Toppen af verden. Hvad siger vi til det, dreng? Det er sgu meget godt. Det er sgu meget dejligt herovre. Det er ikke til at vokse over. Ej. Hvad står vi og siger, drengene? Kan vi lide det? Jeg elsker det altså. Det er lige os der, det er lige os. Man kan ikke andet end det. Vi skal med dem der nu. Silas er bange for højder. Er vi presset? Den gynger kun i starten, så det er fedt der. Det er sygt fedt det her. Ja, det er fandme ærgerligt.
Tag lige en tår. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Så har vi nu sagt pænt farvel til Rio. Nu skal vi til at derudaf til Ilha Grande. Har kørt i en 3 timers tid herudaf. Så det er skide godt med lavslappen. Det er sgu ikke for dårligt, det her. Ja, det hedder han ikke. Truffle House. Ja, truffle. Hvad er natten med det? Jeg har brug for vand. Jeg har så... Gå nu væk. Pisker væk. Går du med på båden? Jeg glæder nu. Må vi se. Efter at fare på, Så hvad er status, Oscar? Jamen, vi har lige sejlet ind i et kæmpe stort stykke træ, så nu er motoren gået i stykker, og vi bliver hentet en anden båd. Er det lækkert? Ja, det er pissefedt. Ja, det er vi meget glade for. Det er vi meget glade for. Vi kom endelig med en båd. Ja, er vi glade? Er vi fucking glade? 17 timer. 17 timer. Så hygger jeg. Jeg har heldigvis ikke nogen sidemarker endnu. Men vi er kommet væk fra Sao Paulo. Du er skiderød i skallen på det her. Det er godt. Nam, hva'? Så er vi kommet til Iguazu. Står den på vandfald. Er I fucking klar, drengene? Wow. Det er fandme fedt, det her. Det her, det er vandet. Så der æder med en vandfald, hva'? Skynder mig lige før kameraet bliver vådt her. Hvad siger vi til det? Det er fucking dejligt.
Hvordan gik bådturen? Det gik rigtig godt, men vi er meget, meget våde. Ja, også godt. Okay. Måske I var noget til. Vi siger nu farvel der, og vi tager nu derover. Så siger vi farvel. Så med 1,5 kilo narko i tasken. Så rykker vi Argentinos. Så står den på vandfald fra Argentins side. Det er et godt smil, du har der. Hvad er status? Hvad siger vi til det? Det er vildt dejligt. Det er vildt smukt, men det er også hammervarmt. Meget varmt.